Hvis man er en berberæbe, så er 23 grader ikke særlig varmt. Nej, man skal helt op på omkring de 30, hvis de skal gøre indtryk på aberne. Richard, vi har været så heldige at få billeder af, at berberæberne bader. Og det er faktisk ret sjældent, det sker. Ja, det kræver en afgørende ting, nemlig at det er rigtig, rigtig varmt. Berberaberne tilhører en gruppe af abe, som vi kalder for makakaber, og den eneste af makakaberne, som lever i Afrika, resten lever i Asien. Og der er en hel del af makakaberne, som er i stand til at svømme, og nogle ganske få af dem er også fødesøgende i vand. Men alligevel er det sådan, at aber generelt ikke er glade for at gå i vand, fordi vand indeholder ofte farer og rovdyr, slanger og krokodiller og sådan noget, der kan finde på at hapse dem. Så de har simpelthen et instinkt, der siger dem, at vi skal ikke være i vand. Der er også nogle af dem, som har enormt svært ved at svømme osv., men makakerne kan lidt af hvert. Hos os her ved berberaberne, der er det sådan, at de kommer fra Atlasbjergene i Afrika og lever egentlig i et ret koldt miljø og har ikke noget specielt tilgang til vand. Så det er også derfor, at vi kun ser det, når det er rigtig, rigtig varmt, og de synes, det er sjovt at komme i vand, ligesom vi mennesker gør, når det bliver sommer og det bliver varmt. Selvom vores berberaber tit er frække, så er de jo ikke verdens modigste, men de er tør alligevel godt at hoppe i vandet. Ja, aber er jo meget intelligente dyr, og vores berberaber har jo konstateret, at her i anlægget er der ikke nogen større farer, der er ingen krokodiller, der er ingen store kvælerslanger nede i vandet. Det vildeste og farligste vanddyr, de kan komme ud for her, det er faktisk vores gråænder, og de gør jo altså ikke den store skade på aberne. Kan de svømme, fordi de ser meget ud, som om de bare plasker rundt? Altså, vi har ikke set dem svømme her. Søerne er dybe nok til, at de kan svømme, men de bryder sig ikke om at komme ud på det dybe vand. Det er tydeligt. Men makakaberne kan faktisk svømme. Hvad vil det egentlig sige at være en makakabe? Ja, makaker er en gruppe af overvejende asiatiske aber, som har den her størrelse, som man ser på berberaben. Altså sådan lige en god hundestørrelse. Mere eller mindre haleløse de fleste af dem. Og så har de det her specielle forhold, at deres kropsvægt gør, at de lige præcis kan flyde, og derfor er nogle af dem også gode til at svømme. Ja, for gorillaer og chimpanser for eksempel, de hader vand. Ja, der er en lang række abearter, som simpelthen ikke er i stand til at svømme, fordi de er alt for tunge, og de kan ikke flyde, og hvis de kommer ud, hvor de ikke kan bunde, så vil de gå ned som sten.